Jeg begyndte i modvind for 13 år siden. Jeg blev forelsket i et stykke metal. Kobber, messing og bronze, det er svært, og det er tungt at bearbejde, og jeg blev bare lykkelig af det, så det skulle gå. Jeg har arbejdet med det lige siden, gennem alle de svære år, og nu går det faktisk så godt, at jeg har svært med at følge med i efterspørgselen. Kom og hør om, hvordan jeg har skabt succes i modgang gennem de sidste 10 år, og faktisk har haft mine allerbedste år her i finanskrisen.